Det er rigtigt. Danske aktier har haft et lidt blandet halvår, og dermed også klaret sig dårligere end det europæiske aktiegennemsnit. Den væsentligste forklaring hertil er, at vi har relativt mange defensive aktier i Danmark, især inden for sundhedssektoren, men også inden for forbrug og vedvarende energi. Og det er sektorer, der har haltet noget efter, og hvis vi ser på opsvinget i Europa, så er det meget de her cykliske selskaber, også finansielle selskaber, som har klaret sig rigtig godt i første halvår. Ja, det er en kombination af mange ting, og i en vis udstrækning er det de forhold, der er i USA omkring Trump-administrationen, men det er også til dels selvforskyldte problemer og en ændring af markedsvilkårene. Og det er især Novo, der har været ramt af det, fordi at det har jo haft en lang periode med store kursstigninger, fordi markedet for fedmemedicin generelt udviklede sig særdeles positivt. Og her ser vi en ændring i markedsdynamikken, som har ramt Novo, og som sagt måske også, at de ikke helt har været på forkant med de her ændrede markedsdynamikker, og det har ført til en masse ændringer på ledelsesniveau, men også en ændring i resultatforventningerne, som var ret drastisk. Og omkring Ørsted er det gammelkendte problemer, også i USA, som er blevet forstærket, og som kræver, at selskabet har behov for en betydelig kapitaltilførsel. Og det i sig selv gør, at vi får en meget drastisk kursreaktion i Ørsted-aktien. Nej, det synes jeg ikke, du skal, fordi at, der er også taget væsentlige initiativer i de selskaber, som har problemer. Og så er der også en række selskaber, som faktisk udvikler sig rigtig positivt. Og vi har også set pæne stigninger i dele af markedet. Og først og fremmest vil jeg sige, at de store danske selskaber, vi har i porteføljerne, de har nogle gode, sunde forretningsmodeller, er velkapitaliseret som udgangspunkt og er godt rustet til godt nok lidt vanskeligere markedsvilkår, men de er også forholdsvis billige på det nuværende niveau. Så trods udfordringen synes jeg stadig, vi har en god fremtid for de danske aktier.